Hvor er vi på vej hen, Jeppe? Vi er på vej hjem og snakke med min mor omkring de her velfærdsstaten. Vi har nemlig lavet nogle spørgsmål, som vi skal hen og interviewe hende om. Nå. Så det bliver rigtig godt. Hej Jeppe. Ved du, hvordan det kan være, at det er gratis at gå til læge, men ikke til tandlæge? Nej, jeg ved ikke hvorfor, men det er vel en prioritering i vores sundhedsvæsen, vil jeg tro. Ja. Jeg ved, at det for mange mennesker ville være rigtig godt, hvis det var gratis at gå til tandlæge. Jeg ved det. Jeg arbejder selv i branchen og ved, at der er mange, som ikke har råd til at gå til tandlæge så ofte, som de burde. Ja. Og som fravælger det meget bevidst på grund af økonomi. Ja, okay. Hvor stort er tilskud, der går til tandlæge egentlig? Og hvor meget ville det koste cirka, hvis det var fuld pris, uden at staten gjorde tilskud? Det tilskud, man får fra det offentlige til sin tandlægeregning er, det kommer selvfølgelig an på, hvad man får lavet, det vil sige, hvilken ydelse man får lavet, men i omegnen er en tredjedel af behandlingen. Nogle behandlinger får man slet ikke tilskud til okay. fra det offentlige, så det er lidt en forskel på, hvad man får lavet. Okay, det er jo. Hvad synes du om skattesystemet, og synes du, at vi får nok ydelse for de penge, vi betaler til skat? Ja, det synes jeg faktisk overordnet, at vi gør. Jeg synes, vi har et godt system. Jeg synes, det er vigtigt for mig, at vi kan komme gratis til læge og på sygehuset. Og alle folk står lige med hensyn til det. Det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt for mig i hvert fald. Ja. Så overordnet, ja, det synes jeg. Godt. Og jeg synes også, at det er rimeligt, at vi skal til skat. Altså, fordi vi får nogle ydelser for det. Ja, det er jo. Hvor er vi på vej hen nu, Victor? Ja, lige nu er vi på vej op i byen. August skal lige købe for høretelefoner, det skal jeg også. Så har vi tænkt os at spørge nogle forbipasserende random folks om et par spørgsmål omkring velfærdssamfundet. Pissegodt. Rafael, hvor er vi henne? Tæt på vores destination. Og nu, en voxpop. Vi står her med anonyme Alexander. Er det rimeligt, at læger er gratis, men tandlæger ikke er? Nej. Nej, okay. Vil du være villig til at betale mere skat, hvis tandlæger blev en gratis ydelse? Ja. Okay, det vil du gerne. Vil du gå oftere til tandlæge, hvis det blev gratis, eller kunne du bekymre for, at der var sket dine tænder noget? Kunne du bekymre? Kunne du bekymre? Okay. Jeg kan ikke tandlæger. Nej, det forstår jeg godt. Hvad synes du om skattesystemet? Jamen, det er jo nemlig netop snyde, fordi de har rigtig styr på, hvad man skylder og hvad man ikke gør. Okay, men det er jo også okay. Synes du, at vi får nok ydelse for de penge, vi betaler skat til? Det gør vi vel. Altså, der er jo nogen, der betaler meget mere skat end os i andre lande, og de får ikke så meget, som vi gør. Okay, det var alt. Vi takker. Tak. Tak for det. Så klar. Det er ikke så klart. Okay. Er det rimeligt, at lærer gratis, men tandlærer ikke er? Så er det dig, jeg skal svare nu. Ja, det er fordi, jeg skal lige tænke over spørgsmålet. Nå, okay. Og du skal ikke sige mit navn, jeg vil gerne være anonym. Undskyld. Helene. Det er ikke rimeligt. Mm. Nej. Vil du være villig til at betale mere skat, hvis tandlæger blev en gratis ydelse for samfundet? Ja, eller? Jeg betaler ikke skat. Nej, men hvis du nu du gjorde. Så vil jeg gerne betale mere i skat. Okay. Nej, hvad? Nej. Jo, du vil. Vil du gå oftere til tandlæge, hvis det blev gratis, eller kun hvis du var bekymret for, at der var sket dine tænder noget? Min tandlæge ringer, når jeg skal have tid. Okay, det er i orden. Hvad synes du om skattesystemet? Den er lige ved seng. Sunket den der topskat. Ja, okay. Synes du, at vi får nok ydelse for dine penge, vi betaler til skat? Jeg betaler jo ikke. Hvis nu du gjorde. Så tror jeg på, at jeg får nok ydelse. Det er på, hvor høj rang jeg er i. Okay. Det var det. Vi takker for Helene. Var det ikke Sara? Nej! Første uge. Her ser vi et skema over, hvordan penge bliver brugt i procent i Danmark. Det her det viser, hvordan befolkningen fandt det rimeligt at betale skat i 1997 i Danmark.